Tidspunkt, de vil komme, men det aner man jo ikke før på dagen, så det er sådan lidt irriterende. Nej, mig og Mie, vi er faktisk på vej ind til byen, og så vil vi sætte os på en café der og sidde og læse lidt videre, og har læst lidt derhjemme, og så tror jeg senere, så kigger vi lidt rundt. Ja. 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 Men du bliver op på uni, ja.